Jordens drivhuseffekt podcast nummer 3. Vi skal nu snakke om den naturlige drivhuseffekt, som vi finder på jordkloden. Det er vigtigt at påpege, at selvom man hører meget om drivhuseffekt og global opvarmning, så er drivhuseffekten nødvendig for, at vi kan opretholde liv her på jorden. Hvis vi kan kigge nærmere på drivhuseffekten, så skal vi først kigge på den stråling, som jorden modtager fra solen. Den stråling, som jorden modtager fra solen, er kortbølget stråling, og den kortbølgede stråling har den evne, at den kan gå igennem atmosfæren. Den kortbølgede stråling, som jordkloden modtager fra solen, bliver så brugt til at varme jordkloden op, og så udsender jorden, som følger heraf, en langbølget varmestråling. Det er vigtigt at lægge mærke til her, at så frem at jordkloden ikke havde nogen atmosfære, så vil al den varmestråling, som kom ud fra jorden, den vil forsvinde ud i verdensrummet. Det vil altså sige, at hvis vi ikke havde nogen atmosfære, så vil vi heller ikke have det så varmt, som vi har det på kloden. Det er faktisk sådan, at uden atmosfæren og de drivhusgasser, som der blev snakket så meget om, hvis vi ikke havde dem, så vil jordkloden være ca. 30 grader koldere end det tilfældet. I dag. Drivhuseffekten, som altså er det, der gør, at vi så at sige kan holde varmen på jorden, den skyldes, at vi i atmosfæren har nogle forskellige gasser, som kan absorbere og tilbagekaste den varmestråling, som udsendes fra jordkloden. Af de drivhusgasser, som er altså med til at holde på varmen, der har vi blandt andet vanddamp, CO2, metan, kvælstof og forskellige CFC-gasser. Den vigtigste drivhusgas, som vi har i atmosfæren, det er vanddamp. De drivhusgasser, som mennesket så at sige påvirker, det er selvfølgelig CO2 og CO4 blandt andet. Og ifølge teorien omkring global opvarmning, så er det altså, at hvis mennesket i stigende grad udleder CO2 og eksempelvis CO4, metan, så vil vi altså få en forstærket drivhuseffekt, og der vil altså være flere af jordens langbølgede stråler, som vil blive tilbageholdt. Derfor vil jorden i teorien blive opvarmet som følge af en forøget menneskelig udledning af forskellige drivhusgasser. Vi har altså i den her video snakket om jordens drivhuseffekt, om den kortbølgede stråling, som vi modtager fra solen, om den langbølgede varmestråling, som udgår fra jorden, og så har vi altså snakket om drivhusgasserne, som muliggør drivhuseffekten på jorden.